Det her, det er min nye roman, Dette burde skrives i nutid, som udkommer den 15. april, og handler om en ung kvinde, som bor ikke i udkantsdanmark, men i en lille by ved navn Glumsø, hvor man kan tage toget til København. Og det gør hun næsten hver dag. Egentlig er det meningen, at hun skal studere på KUA, men hun kommer ikke så meget på studiet. Hun går rundt i Skala og i Dals Varehus. Det er i slutningen af 80'erne. Og her er begyndelsen af kapitel 24. En dag jeg gik rundt i Lars Bjørnstræde, stod en af ekspedienterne fra den store genbrugsforretning ude på hjørnet og græd. Det var hende med det hvide hår og skoene. Hun vendte siden til mig, da jeg passerede, men jeg kunne tydeligt høre hendes undertrykte hulken. Jeg gik over på den anden side af vejen og ind i Janus. På første salen havde jeg set nogle meksikanske glas, men de var alligevel ikke så pæne. Jeg kiggede ud af vinduet. Hun stod stadig dernede. En af de andre ekspedienter kom ud og stod lidt med hende. Så gik de tilbage i forretningen sammen. Jeg prøvede en slasketrøje og endte med at købe den. Den ville være udmærket over gamasjer, når jeg først begyndte at gå i gamasjer. Jeg havde været inde i genbrugsforretningen derovre mange gange. Gulvet flød med snørestøvler. Tøjet hang alt for tæt på bøjlerne. Herreskjorter og habitjakker og gamle pyjamasser. Når man trak et stykke tøj ud, fulgte to andre med. Det hele lugtede syrligt og støvet. Jeg kunne godt lide den lugt. Jeg havde købt et par benvarmere derovre og brugt dem på armene om aftenen, når jeg frøs hjemme i stuen. Nu stod de to ekspedienter og bladrede i en notesbog op ved disken, da jeg kom ind. Jeg rodede i en kasse med underkjoler, mens jeg ventede på, at de skulle sige noget. Jeg fandt en lyseblå underkjole med hvide kanter. Endelig sagde hende, der havde grædt. Men det var altså fire. Jamen det siger jeg også, sagde den anden. De kiggede ned på mig, da jeg trak den lyseblå underkjole helt op af kassen. Jeg nærstuderede størrelsen og kantmaterialet og lagde den så tilbage. Det kunne jo aldrig have været fem, sagde hende, der havde grædt. Nej, så var du død, sagde den anden. Jeg blev ved med at gå rundt mellem tøjet, men nu sagde de desværre ikke mere. Jeg kunne mærke, at de kiggede på mig. Endelig valgte jeg et par strikhandsker og lagde dem på disken. Hende, der havde grædt, slog beløbet ind. Da jeg lagde 20 kroner, sagde hun, læser du ikke dansk? Nej, sagde jeg. Nå, jeg synes bare, jeg havde set dig ude på KUA. Ja, det synes jeg også, sagde den anden, nu nede fra en stak skjorter. Jeg kunne nemlig kende dig på kinderne. Nå, nej, sagde jeg og lagde handskerne i min taske. Det var ikke mig. Hej igen. Ja, hej hej så, sagde de.